Hej piger, jeg hedder Mika, og jeg kommer til at lave sådan en serie her på Digipipi, der kommer til at hedde Videoblogging for nybegyndere, hvor at jeg anmelder en masse apps til jer, som man kan redigere med. Altså man kan redigere sine videoer og sådan noget. Så det håber jeg helt klart, at I vil kigge med på, og så ses vi bare i min næste video.